Med din nye Renault Captur vil du ikke længere komme ud for dårligt oplyste områder på vejene om aftenen. Den er forsynet med et system til automatisk aktivering af fjernlys, som fungerer ved hjælp af et kamera monteret øverst i forruden. Hvis du vil aktivere denne funktion, skal du bare dreje denne ring for at tilpasse autosymbolet til denne markering. Denne indikatorlampe viser, når du kører om natten, at automatisk skift mellem fjernlys og nærlys er aktiveret. Når aktiveret, skifter automatisk skift fra nærlys til fjernlys, mellem fjernlys og nærlys og omvendt, afhængigt af lysforholdene og køretøjet foran dig, uden at du behøver at foretage dig noget. Hvordan fungerer det? Kameraet visualiserer omgivelserne, så systemet automatisk tænder fjernlyset, hvis lyset udenfor er lavt. Hvis der ikke er nogen køretøjer foran dig, hvis der ikke registreres nogen lyskilder og hvis hastigheden er over 40 km i timen. Nærlyset tager over, når der kommer et køretøj imod dig, et køretøj overhaler dig eller din hastighed er under 30 km i timen. Ligeledes slukkes der for fjernlyset, når du kører ind i et oplyst område. Hvis du vil deaktivere det automatiske fjernlys, skal du dreje ringen til en anden position end autopositionen. Skub skifterarmen for at deaktivere det automatiske fjernlys og aktivere fjernlyset manuelt. Sørg for, at kameraet ikke er blokeret af f.eks. snavs, mudder eller sne, for at sikre, at systemet fungerer korrekt. Nu kender du alle fordelene ved automatisk skift mellem fjernlys og nærlys, som er din garanti for komfort og sikkerhed på turen. God tur i din nye Renault Captur.